Im Hamburger Vorort Harburg, direkt am den idyllischen Außenmühle, liegt einer der besten Restaurants Norddeutschlands. Leuchtturm nennt sie das Restaurant, das in der Tat die kulinarische Landschaft wie einen Leuchtturm erhielt. Lass uns reingehen, um den Besitzer zu treffen. Ja, mit einer sehr guten Ernährung eben auch zu Hause. Und es wurde bei uns immer in der Familie viel frische Sachen, also ausschließlich frische Sachen eben gekocht. Und so entsteht das dann, wenn man so bei Mami mit am Herd stehen darf und die ersten Sachen so vorbereitet und sieht, was daraus entsteht und wie begeistert dann auch Gäste sind von dem, was man vor und zubereitet hat. Das sind so die ersten Gehversuche. Guten Koch macht natürlich in erster Linie die Kreativität aus und die Liebe zum Detail, auch zum Produkt. Man muss Respekt haben vor dem Produkt auch. Jeg tror, vi bruger det ord rigtig meget, der hedder hygge. Noget kan se hyggeligt ud. Og så siger folk, hvad betyder det? Altså, hvordan ser det hyggeligt ud? Det tror jeg er meget sådan et tænkersord, hvis man skal sige det sådan. Det er, at ting skal være hyggelige. Salaten her kan man drysse. Så er vi lige ved at være i mål. Velkommen. Vores tanker bag udseendet, det har klart været, at det skulle være romantisk. Og så skal han være smukt. Der skal være levende lys overalt. Det der med at tænde lys kun på det bord, hvor folk sidder, det går vi ikke ind for. Og der skal være friske blomster her hele tiden. Man skal komme ind og nyde det og slappe af. Sådan set glemme tiden. Og så tage herfra med en fornemmelse af at have haft en uforglemmelig aften. Så tager jeg min unghand her, sådan der, og så har jeg et forårsløg. Og så får de kartofler af par til. Kongens Bro Kro, det er en rigtig dansk kro, altså en gammel kro fra oprindeligt 1663. Vi vægter de danske råvarer og værner om den danske krokultur og krydret med inspiration fra Europa. Så vil vi lave desserten for jer her, som er mangosalat. Salat og salat, det er så meget sagt mango. Marineret i en dejlig passionssirup, sukkerlage. Så har vi en blødende chokoladekage. Den skulle meget gerne bløde, når man skal have hul på den. Så har vi en kirsebær stracciatella og en citronmelisse. Voilà!